Hej, det er mig igen. Jeg vil bare lige sige, at jeg glemte at fortælle lidt om film i 2012. Vi havde af film, som var spændende, ikke så forfærdeligt mange, synes jeg. Der har sikkert været et eller andet Twilight og Hunger Games og alt muligt andet. Men de sådan to vigtigste ting, der skete inden for i filmverdenen i år, det er nok, at Hobbiten kom den 12. i 12. i 12. Det er en film, der handler om Frodo fra Ringene og Herre, eller onkel er det. Og det er faktisk også forhistorien til Ringenes Herre. Så udover det har Disney købt Star Wars rettighederne. Så nu går vi alle sammen og frygter for, at der er Sorte Per og prinsesse Andersine og Anders Skywalker og onkel Yoda får deres egen film i 2013. Det vil de fleste nok ikke bryde sig om. Men det kunne Disney godt finde på. Så har jeg kun én ting mere at sige. Gud bevare Danmark.